Hov, var det ikke nogen, der bankede på døren? Mikkel, det banker på døren. Jamen, hvad laver du? Jeg sidder her på toilet, og så brænder du bare ind. Jamen, Mikkel, der er nogen, der banker på døren. Det lyder vigtigt. Ja. Kom ud nu. Vigtigt? Ja, okay, ja. Må jeg lige læse et digt op for dig så? Ja, må jeg så tørre dig? Nej, du skal ikke tørre mig, Emil. Nå, men jeg plejer at være hurtig. Nej, ej, du er mærkelig lige nu, Emil. Prøv at, det her digt her, det passer perfekt til det her. Stop så. Passer perfekt lige nu. Et lokum er et fredfyldt sted. Der kan man sidde ned i fred, Emil, og meditere, som man vil, til numsens smukke orgelspil. Jamen Mikkel, det har vi ikke tid til nu. Vi skal ud og åbne døren, fordi der er nogen, der lige har banket på. Og det kan jo være, Mikkel, at det er postbud, der kommer med et eller andet. Eller nogen, der siger, vi har vundet i lotto. Det kan det jo sagt. Hey, jer to. Det er politiet. Vi skal snakke med jer. Hvad så? Hvad er vigtigt? Der er en kæmpe boss, altså et stort monster, der er sluppet fri. Og monstret smadrer alt og dræber alle. Mikkel, hvad er det? Hvad er det for et monster, eller boss, eller hvad det er? Det kan forsker Frede fortælle jer mere omkring, så skynd jer over til ham, drenge. Okay, det skynder vi os. Men vi skal skynde os over til forsker Frede og høre mere om det her. Politiet har brug for vores hjælp. Okay, kom. Det er lige herovre, Mikkel. Sådan der. Du kører bare først. Okay. Skynd jer afsted. Sådan der, nu kommer jeg også, Mikkel. Oh my god. Jeg sælger en masse forskellige trier ting inde på min hjemmeside triergaming.dk, som I kan se på skærmen. Og hvis du køber noget i hele december måned, så får du altså en gratis triergaming nissehue, som I kan se her. Så skynd jer ind på hjemmesiden med det øverste link nede i beskrivelsen og køb julegaver, for I kan stadig nå det. Hvad sker der? Prøv at se, der er bare ild og alt muligt. Nej. Og skelethoveder. Forsker Frede? Hey drenge, den er helt gal. Hjælp, hjælp. Den er helt gal. Hvad er der sket? Der er et monster, der er sluppet løs, og den har dræbt 20 mennesker allerede, og den bliver ved. Åh nej. 20 mennesker? Er det dem, der er her? Ja, det er det. Ej, nej. Mikkel, hvad laver du? Mikkel, ikke gør, hvad jeg tror. Hvad? Stop så, Mikkel. Ej. Oh my god, jeg var lige ved at dræbe dig. Ja, det var ikke særlig godt. Hov, sådan der. Ja, super. Jamen, forsker Fred, hvad hedder monsteret? Jamen, jeg tror vist, at monsteret hedder noget med trier. Hvad? Det kan da ikke Mikkel. Han siger, monsteret hedder noget med trier. Hvad? Det kan ikke passe. Du hedder Mikkel Trier. Jeg hedder Emil Trier. Hvorfor tror du, at der er vi har et monster i familien? Ja, det må være dig, så. Hvad? Ej. Men Fred, hvordan stopper vi det her monster her? Vi kan jo ikke have, at der er et monster, der går rundt med vores navn og dræber mennesker. Skynd jer ind i den store, gigantiske portal. Inde i portalen er der nemlig nogle mennesker, som vil kunne sætte en stopper for det her. Okay. Mikkel, hvad laver du? Hopper du på hovederne? Ja. Nej. Mikkel, vi skal gå ind i det. Wow, den er stor, den her. Vi skal gå ind i den her nettoportal, fordi forsker Frede siger, at herinde er der de mennesker, som kan få de her til at stoppe. Okay. Men det kan være, det er farligt, Mikkel. Men lad os gå herind, Mikkel. Nej. Vi prøver bare. Ej, du ser mærkelig ud. Wow. Hvad er det? Hey. Onde Sigurd? Ja, så tror jeg også smule tilbage igen, Emil, hvis han er ond. Mikkel, kom. Han ser ikke særlig ond ud, synes du det? Er du ond, Sigurd? Jeg er utrolig ond, og I kommer aldrig forbi mig. Du står vagt? Hvad står du vagt for? Altså, okay, Mikkel, jeg har en idé. Kan du se, der er en knap til den dør der? Ja. Kan du se, hvad jeg har i hånden her? Ja. Undskyld. Se, Sigurd, jeg er også ond. Hey! Mikkel, vi må lige koncentrere os her, ikke også, hvis vi gerne vil stoppe det her. Skal jeg lige tage din pil ud? Ja, tak. Au! Det kunne jeg ikke. Nå, prøv at se her. Så der, skynd dig ind! Skynd dig ind, Mikkel! Oh my god, hvad? Det var fordi, jeg tog pilen. Emil, ikke gå hen. Ikke gå hen, Emil. Emil, ikke gå hen. Hvad mener du med, at jeg ikke skal gå derind? Djævlen? Mikkel, vi kan ikke komme ud igen. Hvad sagde du? Djævlen.
Mikkel, ud! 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 Åh, nej, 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 Mikkel! Mikkel, ud! Ja, jeg kan ikke komme ud. I er fanget herinde. Du skal stoppe den der monster der, den der boss der. Tror du virkelig, at jeg vil stoppe min boss? Ved du hvad, djævlen? Det skal du simpelthen. Ellers så springer jeg dig i luften med TNT. I er velkomne til at forsøge at stoppe min boss. Men det kræver, at I to bliver en del af monsteret. Hvad mener du med, at det kræver, at vi bliver en del af monsteret? Kan du se den skulptur, der står bag ved mig? Ja. Sådan er mit monster blevet skabt med mit hoved, mor. Okay, Mikkel. Det der, ja, det sådan monster, der er lige nu, er blevet lavet med djævelens hoved. Det er da klart, at monsteret dræber mennesker. What? Ja, men okay, hvordan får vi så, hvordan gør vi så, vi bliver en del af monsteret? I kisten ved siden af mig er jeres hoveder. Hvis I sætter jeres hoveder ved siden af mit hoved på skulpturen bag ved mig, bliver der lavet et nyt monster. What? Mikkel, prøv at se her. I den her kiste, der er der vores tos hoveder. Det er altså lidt creepy. Ej, det er mega uhyggeligt. Ja, men han siger, at vi skal sætte hovederne ved siden af hans på det her monster, fordi så laver vi et nyt monster, som måske kan stoppe det her. Ej, det gider jeg ikke, Emil. Mit hoved skal ikke være ved siden af djævelens. Jamen, så skal jeg nok være ved siden af djævelens. Sådan der, Mikkel. Så er det bare dig, der skal på nu. Men så kommer jeg da også ved siden af djævelen. Nå ja, ups. Men Mikkel, jeg bliver altså nødt til at sætte dit hoved på, fordi så okay, bliver monsteret så lavet, men vi bliver en del af monsteret, siger han. Så gør det, Emil. Så gør det. Okay. 3, 2, jeg ved ikke, om jeg tager, Mikkel. Nej. Okay, jeg har en idé, Mikkel. Hvis du tager lighteren, ikke også, så sætter jeg en TNT der. Så lige så snart jeg har sat hovedet på, så tænder du den der TNT. Okay. Ja. 3, 2, 1, nu! Nej, vent. Nej. Du tager... jeg sætter... Mikkel, hvad skete med... Mikkel? Emil, er det dig? Hvad er det, du ligner, Mikkel? Du ligner djævlen. Du ligner dig selv, djævlen, bare med lidt større øjne. Mikkel, hvad har vi gjort? Hvad har djævlen gjort ved os, Mikkel? Det ved jeg ikke, men jeg synes, at det er lidt sejt, faktisk. Synes du, det er sejt, at vi er en del af djævlen? At vi er en del af... Men hvad er det her? Trier Gaming Boss. Og så en knap, man kan trykke. Emil, der er også en kist. Hvad? Nej, Mikkel, det tegner ikke godt det her. Det tegner som om, at vi skal gå ind og kæmpe mod en Trier Gaming boss nu. Men er det så os selv, vi skal kæmpe mod, tror du? Det tror jeg. Jeg tror, vi skal kæmpe mod os selv, men som en boss. Nej, Mikkel, vil du have æren om at trykke, når jeg tæller ned? Ja. 3, 2, 1, nu! Hvad? Mikkel Trier og Emil Trier? Nej, Mikkel! Jeg sidder der på den der, jeg rider der. Nej. Mikkel, hvad er det her? Nej. Jeg rider på en kat. Au. Nej. Jeg kæmper mod mig selv, og så er der smiley mennesker. Jeg dræber lige mig, Emil. Au. Dræber du dig? Nå, derovre. Så vil du dræbe mig, så kom den der. Mikkel, jeg dør. Oh my god, hvad er det her? Husk, at hvis du køber noget inde på min hjemmeside triergaming.dk, som der står her på skærmen, i hele december måned, så får du en gratis Triergaming nissehue med. Du kan stadig nå at købe julegaver. Det er det øverste link nede i beskrivelsen.